Endnu en gang har I.P. Jacobsen kaldt et digt flot for en arabesk, men det er nu nok snarere en slags fortælling. En arabesk. Fra husets tag drøber snemassen ned i tusinde dråber med funklende glans. Og inde i stuen er alle former og farver vagte af formiddagssolens kraftige skær, så linjerne vugger sig frem til ro, og farverne glider i bløde fald fra slumrende skygger til gnistrende lys. Se, gallaen løfter sit grønne blad og viser de buede årer. Gratierne danser i rødlig luft bag røde gardiner, mens vasen smiler i guld og blåt af sin sjælsomme skygge, mens gulvtæppets blomster ser ud, som de tror, at hyacinternes stærke duft sig svinger fra deres flade krone. Men hånende smil mod bedende læber, sorgvilde blikke og klagende ord om brudte løfter og svægen elskov, hilser al denne jublende pragt, vildsomt og stygt, som nattevindes dumpe sus over solblank våge. Jeg kan ikke leve. Jeg vil ej slides led for led, af lange dages kvalfulde timers fødeltag. Så stønnede hun og gik, og solen kastede et hurtigt lysglimt gennem den åbne dør. Han lyttede efter hendes fodtrin. De måtte komme. Tunge, tunge. Det forstår sig. Hun var jo en del beklemt. Tunge, tunge. Ej, de lød. Ak, hun tørrede måske i gråden, ordnede sikkert kjolens folder efter disse vilde knæfald. Tunge, tunge. Blev hun da engang ej færdig? Op med døren. Hun var gået. Munden til døden. Spidst han smilte. Ak, kun alt for godt han vidste. Livet er en herlig skat, som man ikke fra sig kaster, om den ind er tung at bære. Død og solskin. Nej, umuligt. Og desuden is på vand. Men endnu hans ører lyttede. Og han vidste det så sikkert. Når han ville åbne døren, så stod hun der og græd bestemt. Nej, hun var der. Var der ikke. Underligt hans tanker vaklede. Underligt hans væsen spændtes. Tunge, tunge. Åbne døren 100 gange. Følte sjæl som angst vågen, blev nervøs og manglede ånd. Trængte latterligt til gråd.